Yes, godmorgen. Mit morgenvideo uploader. Jeg tror modem skal genstarte igen. Så klokken er lidt over 9 nu. Jeg vil bare se videre på det der Netflix. På det der Netflix. Ikke det Star Trek, det der Star Trek, det er ligesom min kaskredit. Det er sådan en, man kan blive ved at betale på mange år, uden gælden kommer ned. Nej, det er den der Star Trek, det er sådan en, der er næsten umulig at se igennem. Vi er nået til 25. Og der mangler 26, så er jeg færdig, men der er en sæson mere. Så er det så spørgsmål om, jeg skal se den anden, den der Voyager. Nu har jeg brugt halvanden år på det her, men der er så 600 episoder. Så er det spørgsmål om, jeg bare skal gå videre med den der Voyager. Og få den set, eller får jeg den altså aldrig set. Jeg er selvfølgelig nysgerrig på, hvordan den er. Så jeg vil gå og tænke, jeg kan ikke rigtig gøre noget, fordi det er sidst på morgenen, jeg har ikke nogen penge tilbage. Så jeg kan ikke rigtig gøre noget, jeg heller ikke flere kasser, jeg kan ikke pakke ned, og jeg har ikke nogen steder at flytte hen. Og ingen penge, og så vi har cola. Og cola. Så lad os tage et glas cola mere, og så gå og sænke. Og så se Star Trek, og så luft ud en halv time mere. Så, men nogle af dem er faktisk meget gode, men altså nu har jeg så brugt snart 2 år. Jeg har brugt 2 år, men der er altså også 600 episoder. Jeg tror ikke, der er mange mennesker, der har set den. Jeg tror ikke, mange mennesker har set 600 episoder af Star Trek på Netflix. Så man skal se noget andet, og man skal ikke bare gå i gang og se, for kommer man altså ikke til at se noget andet i nærmest 2 år eller så, eller aldrig nogensinde. Så det er noget, man skal se samtidig med noget andet. Ja, man skal se den der Star Trek, og så skal man have sådan en liste, et stykke papir, man skriver ned, hvor man har nået til sådan cirka. Og så skal man se noget andet noget, ellers bliver man altså træt af det. Kig på det 2 år. Så med nogle af afsnit, der er sådan set meget gode, men nu er jeg så 60 år gammel. Så jeg ved ikke, hvad unge mennesker vil synes om det. Jeg tror ikke, unge mennesker vil synes, det er så spændende at kigge 600 episoder det her. Så jeg vil gå i seng og se det, der mangler en episode. Hvornår jeg er færdig med det? Der mangler 26. Jeg kan godt tænke mig at blive færdig, så i løbet af marts måned.